Andreas, nu skal du altså rydde op på dit værelse. Hold din kæft, Kælling. Du burde sluge din vælling. Batning cola, batning løg. For jeg føler mig. Twerking like Miley. Nej, jeg gider ikke. Fuck, det er klamt. Ej, Andreas, er det ikke bare en god video? Fra støv til en stærk mand. Se mig nu, mamma. Nej, det gider jeg ikke. Ej, kom nu, mor. Hej, Andreas, er du? Nej, det ved jeg, du godt, at jeg udmærket ikke er. Andreas, du ved... Nej, det er jeg ikke. Og vi vil have 1000 tak, fordi I gad os til med på den her video. Det har taget millioner år for os at optage videoen, så vi vil gerne have I liker og subscriber. Og, Tag i Japan! Ja, vi har lavet en video om det her amerikansk lig, så det kommer også ud lige om lidt. Men det er bare egentlig lavet efter det, så I skal ikke være spændt, vi har det her til at lave. Så den har vi lavet en video med. ja. Og det kommer også ud samtidig sikkert. Men vi vil bare have tak. Ja. Så like og subscribe og abonner. Og jeg har noget slikket i hånden, men det må jeg ikke se. Okay, og lige smid en kommentar, så vi kan læse den op. Ja, Så vi kan være min kommentar, så vi kan læse dem op. Okay, så Vent. Hvis I kommer til at lægge mange kommentarer, så laver vi en video, hvor vi lægger dem op. Og så tager vi så dem. Og bruger vi vores iPad til at optage. Og så tager vi en eller anden telefon, og så lægger vi vores kommentarer op. Så det var den for en video. Jeg elsker jer!